Hej og velkommen til, vi laver smoothie i dag. Hvad skal vi putte i? Nogle bananer og tomater. Bananer og tomater? Ja. jeg tænker ikke, vi skal tomater i. Ikke tomater? Nej. Jo. Og Jeg har også nogle frysebær. Ja, Skal jeg finde dem? ja, dem tager vi. Og så bananer. Den er kold. Der, blåbær. Hvad putter du i? Jeg putter jordbær i. Frossen jordbær. Det er bunden. Nu ser det sådan her ud. Og jeg tænker, vi skal have lidt mere i. Eller nok. Jeg vil sætte låg på det. Ja. Jeg har den her. Så skal vi have noget af blåbærne i. Ja. Derfra. Det er virkelig svært at få dem ud. Det er selvfølgelig vaske fingre, inden vi går i gang. Alt er jo rigtig godt. Det er nu, du skal sige. Ja. Køkkenhygiejnen, den er god. Jeg kan ikke få det her ud. Ej, nu gør jeg det, min far sagde. Altid smadre noget i bordet og have lukket den her. Det går ondt i mine hænder. Den er lige skarp i numsen, ja. Så fik vi i hvert fald noget i. Så har vi fået noget der i. Så tænker jeg, at vi skal have noget bedagen i. Eller noget. Bananer. Skal jeg finde nogle bananer? Ja. Hvor skal vi have? 4. Det var meget godt. Jeg tænker, at det bliver en banansmoothie så. Ja, det kan det vist godt. Jeg putter en i til at starte med. Okay. Og hvad har du der? En juice. Det kan vi vist godt lige bruge, for at det lige bliver lidt. Der kommer lidt smag i. Og der er ret mange frugter i. Man kan undlade juicen, så kan man putte den anden i, men nu har vi den i. Og så så tager vi den derover. Hvad er det? Så tager vi lidt yoghurt. Yoghurt også. Kan du putte den her i, Kalle? For der også kommer lidt mere smag i. Bare, du Sådan bare der. tåle det helt med sådan her. Det gør jeg. Skal vi putte bæbler i også? Ja, bare en. Der er et æble. Ja. Jeg skylder det lige. Okay. Og du skal også lige have alt det der træ. Skal det skraldes? Eller skal vi bare skære det ud? Vi skal skralde. Det skal skraldes. Hvad skal vi... Er der andre ting, vi kunne tænke os at putte i? Ja, isterninger. Isterninger. Ja. Hvis jeg overhovedet kan finde det. Men der er iser ingen sted for. Ja, det er det. Ria! Den er der snart. Far, kan vi tage en lille... Far. Ja, hvis du har lyst til det, så ja. Så klipper jeg lige... Nu klipper jeg en is med vindrue i. Den kan man selvfølgelig også undlade, men Ja. i dagens anledning, så lad os gøre det. Au, det gør det i mine hænder. Så får jeg den ud. Det var godt. Den er lang og stor. Fed.
Kan du putte den i? Så. Put den i. Og der var bananas. Skal vi putte ananas i også? Ej, det går i mine fingre. De sætter sig fast på mine fingre i der isterninger. Ja, det her. Putter vi det her til skrald? Det synes jeg da. Au. Kan du finde tallerken til mig, Sandra? Ja. Sådan der for. Kan vi også tage lidt mælk i? Jeg tænker måske, at Det plejer. med de yoghurt, vi har fået i, så er det lidt fint. Men vi kan lige se, om der er andre frugter, vi synes, vi gerne vil have i. Hvad har vi nu? Vi har juice, og vi havde isterninger, bananer, ananas og blåbær og hvad var det nu af det andet? Jordbær. Og så var det yoghurt. Ja. Yoghurt. Eller Jeg faktisk se den her. Vi putte den i også? Ja. Ja. Så kan vi lave den bedste smoothie i hele verden. Nu skal vi også have appelsin i. Så jeg skal mor, hun kan lide den. Måske. Skal vi bare putte helt appelsin i, som det er? I, Er det fint nok? Ja, det må du gerne. Det må jeg gerne. ikke hele. Altså, jeg gider ikke skralde med. Nej. Ikke skralden selvfølgelig. Men det der er inde i. Heller ikke de der stængler. Det er ligegyldigt. Eller det skal vi. Man kan lade sætte den på. Hvorfor putter du så nogle stængler væk? Det er da bare lige en udhæld. Jeg ved ikke, hvorfor den går ned. Godt set. Skal vi putte dem i sådan her? Ja. Er vi klar? Ja. Nej. Sådan der. Var det det? Put den på. Ja. Skal vi prøve det? Se, hvad det kan. Ja. Tryk den her. Kom, Stefan. Kan du løfte den op på sådan der? Ja, det skal jeg nok kalde. Så skal jeg prøve at sætte den. Det var ikke mig, der gjorde det der. Og så her. Så skal vi lige dreje den. Skal vi dreje den 2 gange? Ja, det skal jeg nok. Vi kan lige. Det var næsten sådan der. Og så Sander, han trykker dernede. Start. Så har vi... Så er der serveret. Så er der serveret. Nu er smoothien snart klar, så jeg hælder op i glasene. Så jeg tænker, det er min far, der smager først. Jeg smager først. Ja. Ja, så godt nok lækker ud. Der har sådan en dejlig rød farve. Den dufter rigtig skønt.
Den smager af sommer. Sol og sommer. Nej, hvor lækkert. Skal vi lige tage med op til bordet? Og lige prøve at drikke sammen? Mm. Må jeg tage den her? Ja. Så var Men det smoothie er fra mig. klar. Værsgo, far. Den smager virkelig godt. Ja. Jeg ved ikke, hvad smagen er. Skal vi lige prøve at høre, mor, kan du smage, hvad der er i? Der er jo også en. Farvebær. For er farvebær i den. Der var en af tingene. Er farvebær. Er der blåbær i? Ja. Er der blåbær i? Ja. Ja. Og 2 af tingene. så er noter. Her piu piu. Og dus. Er der juice i også? Ja. 3 ting. Hvad med bestod- bare putte det der yoghurt i også? 4 ting. Ananas måske. 5. Og så manglede 2 ting mere, tror jeg. Æble. Ja. Og så var der... Banan. Ja. What? Og så var der... Var der mere i? Ja. Der er 2 ting mere. Nej, der er 1 ting mere. Det er nok det sværeste. Er der appelsin i? Ja, det var det sidste. Så står vores katte der og siger miau, fordi de også gider have lidt. Ja. Jeg kan jo ikke se noget. Så står de derovre. Mega lækker. Det smager virkelig godt. Jamen, skal vi ikke sige tak for nu så? Jeg viser så lige katten. Miau. Lige først stor miau. Halløj. Det er vores Kan kat. bare lige veje rundt om stand. Simpelthen. Hvorfor det er få den? Ses.